goddag, mit navn er Jørgen Lund. Jeg har en ny historie at fortælle jer om en dreng, som elskede sit fodtøj. Han elskede sine sko. Han elskede sin, ja, hans tøj. Han synes, han var rigtig sej med at have de forskellige ting. Han nu synes, at det var fantastisk. Både dog og i skolen, der synes han, det var ret fedt med nyt tøj, og han synes, det var ret fedt. Ja. Men der var nogen, der synes, at så sej var han dog heller ikke, som han godt kunne lide sit. Han var med mod med det hele, men der var nogen, der synes, at han ikke var særlig sej. Så sådan var det, ja. Men det var en af de her korte historier. Tak fordi I har lyst til at kigge med.